I Skotland er det ulovligt at være besiddelse af en ko, hvis du er fuld. Jeg har en ko, og jeg er ikke bange for at tro dig! Altså, min kone, altså, hende har du ikke lyst til at møde. God hjertelig aften alle sammen, og velkommen til en episode af Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I har efterspurgt en ny episode, så den får I her. Hej Pia, og velkommen til den her video. Hej Julia! Julia, som jeg snakker om her i aften, hun har påtaget sig denne emoji challenge, hvor det gælder om at vælge en emoji, som skal beskrive den personlighed, du har. Så kan du lige fortælle, hvad din er, Julia? Solsikke emojien. Julia, det skulle have været min! Solsikken, det er jo sådan en, der sådan vokser sig op, og lige pludselig så vister den og dør, ligesom alle mine drømme. Og det var Michael Jacksons yndlingsblomst. Okay, det vidste jeg ikke. Altså, jeg vil nu godt nok have forbundet Michael Jackson med en vaniljesmiley, fordi han løb jo tør for chokolade, og så måtte han jo tilføje noget vanilje. Men som sådan, jeg ved ikke, hvad min vil være, men jeg kan i hvert fald efterligne de fleste emojis. Til Novo Plego, som desværre ikke er højt at flyve i den her video, fordi Albert ikke er med, fordi han har stor øv. Anton er med, eller Super Saiyan Anton er med. Jeg fik heldigvis fikset kameraet. Det var I sikkert glade for. Nå, okay. Det er sgu heldigt, den der mikrofon, som drengen med bøjlerne ved siden af sidder med, ikke er magnetisk. Så vil den jo ende lige op i kæften på ham. Jeg skulle bare lige teste, om det var vandtæt. Hvordan kan vi gøre den her episode lidt mere sjov, Anton? Kan du ikke stille mig et spørgsmål? Jeg var rimelig god til at efterligne emojis. Kan du ikke finde en skuespiller, jeg skal prøve at efterligne? Jim Carrey. Jeg kan lige prøve at efterligne min yndlingsscene med Jim Carrey. It's party time. P-A-R-T. Why? Because I gotta. It's party time. P-A-R-T. Why? Because I gotta. Jeg kan også lave joke on. Så er der også ham den onde fra Star Wars 3. My little green friend. My little green friend. Men til jer, der har spurgt, hvorfor Anton har hvidt hår, altså det er fordi Anton han mangler penge, så han tænkte med hvidt hår, så kunne han komme til at ligne en førtidspensionist, så han kunne få lidt mere penge. Jeg ved sgu ikke, hvorfor han har det. Anton! Du ser dejlig ud! Til sidst har vi Arian fra Arian Planet, som bringer Instagram-piger på banen. Arian, efter din mening, hvad er så det mest irriterende piger, de skriver på Instagram? Så flotte øjenbryn. Altså personligt, det mest irriterende og måske mest sørgeligt, man kan se en pige udsætte sig for på Instagram, det er, at de tegner monobryn op på panden. Altså, det eneste, jeg sidder og venter på, det er, at der er en fugl, der letter fra deres pande. Har du egentlig noget positivt, du kan sige om Instagram-piger? I kan redigere sindssygt! Det kan der være noget om. Altså, når jeg skal tage et billede med min kæreste, så skal vi tage 5 billeder. 10 billeder. Nej, 20 billeder. Nej, 30 billeder. Fordi, mit hår, det kunne stride i billedet, og jeg kunne lide en uskidt æblegrød. Oh my god, æblegrød. Jeg får seriøst mega ondt i armen med at bare stå der. Ja, altså, min kæreste var ikke lige her for at hjælpe mig med at filme, så ja, jeg står lige her som en forever alone type. Men ja, når billedet er taget, så skal det jo selvfølgelig redigeres, som Arian siger, og piger. Faktisk, når I redigerer billeder, så kan I faktisk godt gå hen og koste menneskeliv, fordi når drenge ser jer på Hot or Not, så er det jo sådan, at han får det her indblik af, at I er bare sådan nogle virkelig lækre piger, ikke? Og så når han ser jer i virkeligheden, NOT! Jeg spurgte forresten på Facebook, hvad I synes om Instagram-piger, og hvis I ikke allerede følger mig på Facebook, så skal jeg nok lige efterlade et lille link hernede til, hvis I gerne vil være med til at bidrage med kommentarer til en fremtidig video. Men i hvert fald her var det, jeg fik denne gang. Konstant selfie med alle ens venner, men under mig. Sebastian, det er sgu da en god ting, at de er under dig, når de tager selfies, fordi så står du bare der med dine spredte ben. Yeah, jeg har piger under benene. Ja, haha, det har du ikke, men det har jeg. Når man skal se deres fede lår, som de tror er så perfekte. Under halvdelen af deres ansigter i selfie, og jeg nævner ikke BW, for jeg ved ikke, hvad det er. Viser krop for at få likes. Det de gør jo, når de tager billeder, det er, at de lige samler med veninder, og så når der ikke er nogen, der kigger, så flyder det bare ud. Det var alt, jeg lige havde for denne gang, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så må I meget gerne efterlade lidt feedback ved at eksempelvis at like videoen, hvis I gerne vil have mere af det her, og gerne kommentere nede i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Tusind tak, fordi I så med, og I må have en fortsat god dag.